I Tranekær på Langeland finder man medicinhaverne nær Tranekær Slot. Jeg vil gerne byde velkommen til medicinhaverne her i Tranekær. Og det er nogle medicinhaver, vi startede på for cirka 15 år siden. Der var en forening, og så efterhånden så blev det til mere og mere. Jeg blev spurgt, om jeg ville tegne de her medicinhaver, og det skulle jeg så lige tænke mig over, for det havde jeg aldrig prøvet sådan noget før. Men det sagde jeg til, og så tegnede jeg så de haver, som vi kan se i dag. De er selvfølgelig ikke anlagt på én gang. De er anlagt igennem tiderne, og vi er ikke færdige med at anlægge dem endnu. Vi har stadigvæk en have til gode, som er tegnet, og som vi så starter på nu her inden så lang tid. Det her, det er jo sådan set alléen op til medicinhaverne. Det er sådan en plantebord, vi har, hvor vi sætter planter ud. Og så står der så navn på dem og pris på. Og så kan folk jo tage noget med hjem, hvis de har lyst til det. Og ikke nok med det, at det er planter, men at vi sætter altså også marmelade. Fordi der er nogen, de vil jo gerne plukke de frugter, som der nu engang er rundt omkring. Og det der, det er jo så hyben. Og vi har jo nogle hyben roser her, så det er jo altid også jo. Og planterne kan godt være nogen fra medicinhaverne, fordi mange planter er jo stauder. Og de kan brede sig, og når de sådan ligesom er bredt sig for meget, hvis de nu skal ikke brede sig mere, så kan vi jo grave nogle op, og så kan vi potte dem, så kan vi sætte dem her ned til salg. Vi søger jo at have så bredt et sort til mange som muligt, så der er noget for alle. Og det, de penge, der kommer ind til det her, jamen det er jo med til ligesom også at sikre, at vi har nogle penge til for eksempel materialer og andet. Og vi podrer jo også nogle frugttræer. Men se, hvis vi kigger på den her, som sådan ses, er lidt uaktuel, fordi de sidste haver, de er ikke lavet, de bliver aldrig lavet. Men det her, de er der jo. Og det vil så sige, at vi står heroppe ved indgangen. Og så kan vi jo så gå ned i have nummer 1. Og det er så haven for åndedræt og kredsløb. Og så kan vi gå ned i den næste have, og det er så haven for urin og kønsveje med undertemaet elskovsplanter. Og så har vi have nummer 3, og det er haven for fordøjelse, stofskifte og ernæring. Og der, den har undertitlen snapseurter. Så har vi have nummer 4, og det er haven for infektion og immunsystemet. Med undertema Hildegard af Bingens urtehave. Så det er den spændende. Den sidste have, som er lavet i øjeblikket, og det er haven for nervesystem og bevægeapparatet. Den have, nummer 6, det er sanseapparatet, men den er ikke lavet endnu, den kommer senere, men vi har blandet hæk derop. Så er det sådan, at nu terrænet er lidt skrånende, så der er lavet et vandbassin heroppe, hvor vandet det så løber ned igennem havene. Og vand, det er jo altid noget, der folk gerne vil høre på, og så videre. Og der er det sådan, at det starter heroppe, og det kan vi gå op og kigge på, for der siger vi, at det er det største vandfald på Langeland.
er mange frivillige? Jamen det er der. Der er jo cirka 70. Og så må vi... Så der er altid nogen, der enten skal noget ud at rejse eller til fødselsdag eller noget, men vi er cirka 50 hver tirsdag. Lavet sådan som nogle cirkler, og selve de her haver, de er 800 kvadratmeter stykke. Og så er det sådan, og så er de jo lavet for, at det kan være spændende, for man kan se planterne og så videre. Jamen så er der jo lavet en hel del gangsystemer herinde jo. Og så kan man jo gå rundt, og så er det sådan, at i hver have, der har vi også sørget for, at der er en sædeplads. Fordi det er jo vigtigt, når man kommer på som besøgende, at man så også lige kan sætte ned og hvile sig lidt. Man kan eventuelt tage kaffe med, hvis man har lyst til det. Men altså ellers så er det på den her måde med bløde linjer, fordi jeg har arbejdet en del med hensyn til haver og former osv. Og der fandt jeg ud af, at cirklen er en rigtig god måde at lave noget indeni, for der kan man lave alt muligt, både stift og blødt og hvad ved jeg. Så det, derfor blev det sådan. Og så kan man jo så lige se på sådan et træ som det der. Det er et æbletræ, der hedder Aroma, og det er jo ganske dejligt. Og så sætter der noget grønt dernede, og det er jo interessant, fordi det er mistelten. Og mistelten, det er en snylter, og den kan kun gro på andre planter. Den har ikke selv nogen rødder, men den vil gerne gro for eksempel på frugttræer. Men altså, det er sådan, at der er jo ved de forskellige planter, der står der et skilt. Og på skiltet, der står der både på dansk og på latinsk, hvad planten hedder. Og så er der samtidig for eksempel teksten her, udtræk af bladene har været brugt mod luftvejsinfektion og hjerteproblemer. Og selve planten, den stammer fra Nordamerika. Og sådan er der ved alle planterne, og det er rigtig mange, vi har her i haverne. Så det er altid spændende at gå en tur, og så kan man læse på skiltene og se, når for søren, at det er sådan en spændende plante, og den har været brugt til det og det. Så det er en god måde på det. Ja. Men så har vi jo også pergolaer. Og det er lavet i noget, der hedder rubiniatræ. Og rubinia, det er en meget hårdført træsort, sådan at de der pæle, der er gravet ned i jorden, de kan i hvert fald holde 50 år, inden de rødner. Så derfor er det noget, der er virkelig godt at bruge til pergola. Så noget rubiniatræ. Og vi har pergola faktisk i alle haver, for at give det noget højde. Goddag, Bjarne. Goddag. Altså det her har jo været spændende, hvis vi havde været her for 14 dage siden, for set, så havde den jo blomstret. Det er en mandel. Og mandel kan jo så også give frugter her i landet, så det er jo spændende nok jo. Men det der, det er i hvert fald et mandeltræ. Men den er jo ved at være afblomstret, men vi kan se der. Der kommer der jo lige nogle frugter. Vi har taks her, og det er dem her, der får bærene. Og det her, det er ganske almindelig taks. Og almindelig taks, som er den her, der hedder Taxus baccata, det er en meget hårdfør plante. Og samtidig så er det sådan, at den får nogle frugter, som er meget, meget giftige. Men når man laver planter af taks, jamen, så gør man simpelthen bare det, at man sår de der frø, og så kommer der så nogle nye planter. Men
de der, som sagt, er meget giftige, og derfor er det jo mange, at de er bange for det, når børn ser dem, at de skal gå ind og spise dem. Men vi kan gå lidt længere op, for så kan jeg vise, at man kan få nogle taks, der er stiklingeformerede. Og det er det handkloner. Og så bliver det aldrig til andet end handkloner, og det vil sige, at de får ikke nogen som helst former for bær. Hvorimod de andre hundkloner, ja, det er jo dem, der får alle bærene. Men vi går lige op og kigger på den her op. Vi har brugt den som hæk her, og den kommer så her, og den kan så sagtens gå op i et par meters højde, hvis vi vil have det. Og den er også sådan meget nem at klippe i. Tax, det er fremragende at bare klippe løs i. Og som regel så er det sådan, at det er hen på eftersommeren, at man klipper i taxen. Men det her, det er altså Taxus handplanter. Og så ved indgangen til det nu for eksempel her have her, der står der jo på dansk og på engelsk og tysk. Og der over på den anden side, der har vi sådan et skilt, som viser alle planterne. Og der er, hvad bede de er i herinde. Og så kan man jo så se, at for eksempel den der chili F, der står i gruppe F. Og det vil så sige, at om F det er der, og så kan vi gå derop og se, om vi kan finde den. Så er der jo yderligere det ved det, at det er løvfældende, og der er også stedsegrønne. Så der er jo også noget at se på hele året, fordi med hen, når vi har indebær og alle de forskellige taks og så videre, jamen så er der jo noget at kigge på også om efteråret. Og om efteråret er det jo også flot, fordi så har vi jo alle høstfarverne. Men så synes jeg også lige, at vi skal stoppe det her vandløb. For det kommer løbende helt op fra en have deroppe, have nummer 5. Og så løber det her ned igennem området, og så kommer det igennem den her have. Og så når vi kan se, at det løber derned, så ender det ned i den dam. Og dernede i dammen, der bliver sætter en bombe, som pumper vandet op, så det kan komme op, så det cirkulerer vandet på den måde. Vi prøvede i sin tid, da vi startede på det, om det kunne lade sig gøre med solceller. Men det var ikke stærkt nok til at få vandet op, så derfor er der altså en pumpe hernede. Og i den her have her, der er der for eksempel mange frugttræer, der står langs med rundt her. Og mange af dem, det er så det, der hedder langelandske sorter. For man har jo dyrket frugtavl på Langeland i mange år, og så er der også kommet mange forskellige sorter. Så det er spændende. Ja, altså, der står så nogle ugler og andet rundt omkring i haverne, og så står der så kender i kong Gullerod. Ham skal I finde i denne have. Og det vil så sige, at vi har gullerødder her i haven. Og deroppe kan børnene så gå op, og så kan de se, at det er jo her, kong Gullerod er. Og sådan har vi det med, er der noget faktisk i hver eneste have. Så det er jo sjovt for børn. Hvis nu vi skal tale om det her træ, det ser måske ikke så spændende ud. Men det er det, der hedder en hjertenød. Og den får, det er en form for valnød, og det vil så sige, at når den man åbner selve skallen, så indeni, der er så selve nøden, men den er hjerteformet, og det er deraf, at den har navnet hjertetræ. Og så her, der har vi så en afdeling med gamle grøntsager, og det er fordi, at gamle grøntsager, de er faktisk bedre end dem, vi bruger i dag. Fordi der i gamle dage, der var der meget mere bitterstof i den. Men på et tidspunkt, så fandt man ud af, at gulerødder, de må gerne være sødere. Og så gjorde man så det, at man har så fremavlet dem, så de er så søde. Så det store problem i verden, det er faktisk diabetes,
fordi folk de får alt for meget sukker. I gamle dage, så plejer jeg gerne at sige, der kunne man nok huske, når man fik en gulerod, så var der altid en marven, som man gemte til sidst. I dag der er der ikke marven i gulerødderne. Den er faktisk forsvundet i forbindelse med, at man har ændret sukkerindholdet. Og det samme det gælder jo for mange af de andre sorter, altså grønkål og selleri og så videre. Der har man også ændret på sukkerindholdet, og det vil sige, at det er bitterstoffet, der er forsvundet. Og derfor er de ikke helt så sunde som i gamle dage. Det man så har gjort, det er, at man så har rundt omkring, der har man så nogle samlinger, altså genbanker, hvor man har de gamle sorter samlet, så det er muligt at vende tilbage. Og så er der jo så, her kan man så gå op, fordi det er jo her, kong Gulerod kommer. sammen med rødbede og hvad nu de hedder alle sammen. Her har vi så en allé af frugttræer, og det er altså også de her lange landske sorter. Og der står jo så på dem, hvad de hedder, og så videre. Og så nu kan vi se en her også, som jeg synes er egentlig et spændende navn, den har. Den hedder Skønheden fra Langeland. Og det er den, som vi har her. Så det er jo flot træ, så det er. Så har vi fået etableret noget her for børn. En børnenes medicinhave. Og der er det sådan, at de planter, som vi har herinde, de skulle gerne alle sammen være sådan, at man kan spise de bær og frugter og blade, der kommer. For det er altså ikke. Så det er sådan, at de er børnevenlige. Og så er der en legeplads her, der man kan lege med vand. Og der er huler, og der er alt muligt. Så det her er vi egentlig glade for, at vi har fået. Der er jo også sådan noget for børn. Og dernede, som ikke ser ud af så meget i øjeblikket, men der er der en labyrint, som består af solbær og ribbuske. Så om nogle år, så bliver den rigtig spændende. Der er også noget herinde at gå ind og kigge på. Børn vil jo gerne der ikke kravle på derinde jo. Så kan de jo gå ind og besøge ham der. Men det her, det er jo så også en anderledes have på den måde, at den er ikke formet i bløde linjer. Det er lavet i lige linjer. Og det er jo netop det, som der er fordelen, som jeg nævnte på et tidspunkt, at når man arbejder med cirkler, så kan man arbejde fuldstændig med alt muligt inden i den. Og derfor er det den her lavet på den måde, så den er anderledes. Og det her, det er så surbundsbed, og der er jo så for eksempel lyng, men der er jo også blåbær og tyttebær og så videre, der kan gro her. Så det er jo spændende. Og den afdeling her, i den her firkant, det er det, der hedder Hildegards have. Og der er det jo så planter, som hun har arbejdet med, Hildegard, og det er jo helt tilbage i 1200-tallet. Og derfor har vi jo så lavet det på den måde, at det står på tysk og på dansk. Fordi Hildegard af Bingen var jo tysker, og det var en tysk nonne, som man kan læse meget om, der er skrevet bøger om det hende og så videre. Og så har vi derovre, der har vi en kogle midt i det hele, og den er det sådan, at der løber vand igennem den, og så løber det ned imellem de kogleskæld. I den have her er der jo både blomster og grøntsager, og netop fordi at der er meget spiseligt i den have her. Men edelgrønne har jo det, at de er dejlige bløde i nålene. Det kender vi jo godt fra juletræet Nordmandsgræn. Og de findes jo så i mange forskellige typer, de her edelgræner. Og her er så en af dem, den her koreanske edelgræn.
men den er også blød i nålene. Og så er de ret nemme, hvis man skal beskære dem, fordi der sætter altid nogle grene nedenunder, så man kan meget nemt gøre den smallere, hvis det er således, at man synes, den er blevet for bred. Og så er der sådan et træ som det her. Det er jo faktisk interessant, for det er jo en kvæde. Og den er jo rigtig flot som sådan et brydetræ. Og så sidenhen, så får den jo så nogle meget store frugter, som man så kan bruge til forskellige ting jo. Og frugten som sådan, den er slimløsende. Og de der rødbladede hyld, de er jo blevet moderne. Men det er især ved udtræk af blade og blomster, det er det, man bruger. Så har vi jo alt det areal, der ligger her uden omkring alle haverne. Og det er det, vi kalder for arboretet. Og der er så plantet træer. Og det var jo noget, inden de bliver sådan rigtig store, men når vi kommer igen om 10 år, så er det jo en kæmpe træer, der står her. Og de har også medicinsk virkning, de træer, der står herude. Så det er spændende, og der er cirka 70 forskellige træer. Det er jo en meget frodig have, kan man se. Og det er jo så her, at vi har starten på vandløbet. Og nu kan vi jo høre, hvordan det klukker. Og vand, det er jo altid spændende, både for voksne, men også for børn. Og der er jo så plantet vandplanter i nærheden af vandløbet, sådan at det ligesom kan blive frodigt, når det rigtig gror til. Og så er der frøer i dammen her, så hvis man er heldig, så kan man se sådan en eller nogle. Det er jo her, vandet det kommer, bliver pumpet op ned fra dammen dernede. Og det her, det er jo det, vi kalder Langelands største vandfald. Men der er flere forskellige åkander heri. Og åkander er jo faktisk dem, man kalder for, eller som er en lykkerose, men som vi kalder for åkander. Det er jo faktisk kun den gule derude, der er en rigtig åkande. De andre, det er det, vi kalder lykkeroser. Men det er lige meget, vi kalder det bare åkander det hele, fordi det ved alle, hvad er. Det er jo lavet sådan, at der er træer og buske, og så er der så stauder og ukrudtsplanter. Der er for eksempel også mælkebøtter. Den der hen, den får lov til at stå. Fordi det er jo vigtigt. Rent medicin, så er mælkebøtten jo en ganske udmærket plante jo. Så har vi så et humlestativ. Og humle, de kan jo sagtens nå helt derop, så i løbet af sommeren, så er det kommet helt derop, og til vinter, så kan vi tage det hele ned igen, og så kan vi bruge det af bladene til at dække de sarte planter med. Det er humle, og humle, dem er der mange forskellige af, og der er det sådan, at man havde en genbank op i Årslev, hvor der var forsøgstationen. Og der havde man så samlet op imod rigtig mange, både fra Carlsberg og andre af de her humlesorter. Dengang vi så skulle lave det her stativ, så var det så min opgave at prøve at finde ud af, hvilke sorter vi skulle have. Jeg kontaktede ham, der stod for det, og så siger han til mig, jamen, ved du hvad, jeg sender dig lige en liste. Og så fik jeg listen, og der var 250 forskellige humlesorter, som jeg kunne vælge imellem. Hvad skulle jeg vælge, det vidste jeg ikke. Så bad jeg ham om at finde dem, og det vil så sige, at de sorter, vi har, de er faktisk relateret her til Sydfyn og Langeland. Så det er jo rigtig gode humlesorter.
Det der er derude, det der hvor at den næste have den kommer til at ligge, have nummer 6. Jorden er så blevet havet, og der er plantet hæk. Og så her i løbet af en god måneds tid, så starter man op med at lave gange dernede, stier. Og så regner vi med, at vi kan få den plantet til efteråret. Men her har vi jo så igen vandløbet, der løber hele vejen herned og ned i den næste have og så videre. Jeg vil gerne sige tak, fordi I kiggede med, og jeg håber, I synes, det har været spændende at se de forskellige planter i medicinhaven her. Så skulle det være, I har lyst, så er I altid velkommen. Tak for nu.